Det er faktisk lidt svært at filme. Jeg har ingen hest nu. Hvilken gør man det? Man kan jo ikke følge to. Lige før der. Jeg skal have bred... Hvad er sådan noget? Bred vinkel. Hvor er de gode? Så er der lidt kontragalop også. Det er lidt sværere, end man regner med. Det kan jeg godt love jer. Vi har øvet og øvet og øvet. Fordi de skal følge sig, og de har ikke helt den samme gang, vel? Den ene er lidt hurtigere end den anden. Så må jeg godt klappe. Woohoo! Hvor er I gode!